Sådan der. Så er den i gang. Ja, så det var hjemmesiden og lidt om, hvordan man kommer i gang. Så snart I får oprettet jer som bruger, så kan så vil I også fremgå i systemet for os, og så sender jeg også en mail ud til jer med nogle af de informationer om, hvordan man kommer i gang. Og det er jo så bare lige der, kan I se, der står Create Account, hvis I går ind på login på den her hjemmeside. Godt. I de slides, som jeg kommer til at gennemgå i dag, jamen der vil være mange figurer fra den feltguide, som vi har fået produceret til projektet. Den ser I lige nogle uddrag fra her. Den findes både som fysiske eksemplarer, så hvis man møder os i felten på naturmødet måske, eller til nogle af, hvad er der nu? Vi har lige haft et årsmøde for eksempel, der har vi også haft den med. Jamen så spørg, hvis I møder os derude, om vi ikke lige har en på os. Jeg har nogen liggende i bilen altid, så hvis man møder mig i felten, jamen så kan man nærmest ligegyldigt, hvor det er, få sådan en her stukket i hånden. Den findes også som en virtuel udgave, så hvis I går ind på hjemmesiden, jeg viste før, så vil der være et link til den derinde. Yes, men vi kaster os ud i det, og det er almene faldgrupper i dag, så det vil hovedsageligt være almindelige arter, vi gennemgår. Det vil ikke være alle de almindelige danske arter. Der er blandt andet nogle af takvingerne, som er så relativt lette at bestemme, at det bliver ikke noget, vi gennemgår i dag. Men ja, vi gennemgår de almene faldgrupper, og vi starter med bredpanderne. Yes, de her små, fine sommerfugle med det her brede hoved. Det er en stor bredpande, I kan se her på en ranunkel, men vi starter lige med et par andre arter, nemlig de her to skråstregbredpanden og stregbredpanden. Det er to arter, der ofte volder rigtig meget problemer derude i felten. Det er jo som sagt et udsnit fra vores feltguide, det her, så der er lige lidt hernede i bunden, lidt signaturforklaring. Det vil jeg gennemgå løbende. Lige til at starte med, så kan I lige se her, at vi har det her lille blå ikon ved dem begge to, og de vil begynde at ændre sig, når I også ser flere arter. Men lige, det er altså en størrelsesindikation af de her sommerfugle, hvor vi har delt dem ind i 3 grupper, hvor den blå her, det er den mindste. Fordi det er sådan en god tommelfingerregel lige at have, om det man ser på, jamen, falder det sådan inden for den størrelse, som det gerne skal have. Bestemmelsesproblemet med de her to, de ligner rigtig meget hinanden. Det er de her to orange små bredpander. Hannerne, de har den her sorte duftskælstribe. Yes, I kan se den der på stregbredpanden og herovre på skråstregsbredpanden, og den mangler så ved hunnerne, som I kan se herovre ved skråstregsbredpanden. Og det er godt lige at have ved hånden, fordi et af de karakterer, som I gerne vil bruge til at skille de her to arter fra hinanden, det er det, man kalder den orange analcelle. Så hvis I kigger over på skråstregbredpanden herovre, I kan godt se min mus, når jeg viser den på skærmen. Yes, der bliver nikket. Jamen så kan I se, at den celle, der er her, altså mellem vingeårene, den er mere orange end resten af bagvingen her. Og det vil den være på hunnerne af skråstregbredpanden. Så hvis man får et godt kig fra siden der, og man ved, at det er en hund, jamen så kan man bruge det til at sige, at jamen, det er en skråstregbredpande, jeg ser. Det kan godt lidt på den her illustration herover virker som om, at den også er tydeligere herover, men det er et spørgsmål om, at det her det er et udklip af digital fotografi, hvor at der så falder lidt mere lys her på, end der gør på resten af vingen, som er i skygge. Men det er et rigtig godt kendetegn, specielt i starten af sæsonen, hvor de her individer, de er friske. Der er lidt super kendetegn, men hen i slutningen af august, hvor de begynder at være mere slidte, så skal man lidt passe på med udelukkende og kendetegn, når man vil kende stregbredpanden fra skråstregbredpanden. En anden karakter, som man kan kigge på, den vigtigste karakter, det er undersiden af følehornspidsen, som vi har påpeget her. Den vil være sort på stregbredpanden, og den vil være orange på undersiden af skråstregbredpanden. Og det går vi lige videre med her på næste slide, hvor at vi har fotograferet dem derude i felten. Det er meget vigtigt her at huske, at det er undersiden, man skal kigge på af følehornet. Så her på skråstregbredpanden, nu er de lige byttet side, men vi har skråstregbredpanden herover. På det her billede, der ses den altså helt nedefra. Og
der kan I se herude på spidsen, jamen den er orange farvet, når vi ser fra den vinkel, så det er altså uden tvivl en skråstregbredpande, vi har fat i der. Kigger vi på stregbredpanden herovre, så skal man først lige være opmærksom på, at her, der har vi altså ikke været helt lige så langt nede på maven, da vi har taget billedet. Så den ses ikke fra undersiden, den ses forfra, den her. Så det vil sige, at det kun er halvdelen af det, vi ser, der egentlig er undersiden af følehornspidsen. Det hele er dog sort her, så ja, den nederste halvdel her er også sort, og dermed er følehornsundersiden sort, og derfor kan vi altså sige, at det er en stregbredpande, vi har herovre til højre. Der vil være enkelte individer, hvor det her det kan være rigtig svært at se. Så vi går videre til det billede, jeg har taget her. Det er nede fra Saksfjed. Jamen, så skal vi først lige spørge os selv, hvilken vinkel ser vi den fra? Og der er vi igen, det forfra det her, ligesom med stregbredpanden. Det er ikke en perfekt underside, ligesom vi havde på skråstregbredpanden. Så vi skal huske kun lige at kigge på den nederste del her. Fordi den her kan jo godt egentlig give indtryk af, at man har noget orange på undersiden, men det er altså stadig på oversiden af følehornskøllen, vi er der. Kigger I på undersiden der, så er den hovedsageligt sort. Men det her, det er et lidt afvigende individ, som vil være ret svært, og langt de fleste individer i betragter ud i felten, de vil altså være lettere at tage stilling til end det her. Men det er bare vigtigt at huske sig selv på, at det er jo undersiden, man kigger på, når man skal bestemme dem. Det vi har kigget på nu indtil videre, det er morfologiske karakterer, altså sådan ting, I kan se på dragten af sommerfuglen. Men noget, der også altid er godt at have i mente, det er, passer geografien, passer tiden på ens observation. Det kan man aldrig bruge som en fældende karakter, men man kan bruge det til at spørge sig selv om det, man har gang i, eller den bestemmelse, man skal til at lave, om den er lovlig, så at sige. Der kan vi lige kigge lidt videre på bredpanderne her, fordi hvis vi lige tager stor bredpande med her, som er den tredje almindelige orange bredpande, vi har i Danmark, den er lidt lettere at kende fra de to andre, fordi den har de her lyse markeringer i både for- og bagvinge. Dem kan man både se fra oversiden, som I ser her, men I kan også godt se dem fra undersiden. Så den er relativt let, og en af de ting, der er med stor bredpande, det er, at den går på vingerne lidt før stregbredpanden og skråstregbredpanden gør det. Og det kan blandt andet se på den her, som vi har her for neden, den her linje af romertal. De her romertal, det er årets måneder, fra januar 1 til december 12 heroppe. Og der har vi så skraveret flyvetiden sådan groft i felthåndbogen. Så det vil sige, når man ser årets første orange bredpande, hvis man ofte er ude, så vil der altså være meget stor sandsynlighed for, at det er en stor bredpande, som man kigger på. Vi kan prøve at udvide det lidt. Der er lige et enkelt karakter, jeg lige vil tage med, inden vi går helt ind i det. Udover pletterne, så hvis I kigger på følehornet her, så kan I også se, at spidsen derude, den har faktisk en lille krog på stor bredpande. Så det er endnu en ting, som skiller stor bredpande fra de to andre orange bredpander. Yes. Men for lige at gå videre til fænomenologien her, så hvornår de er aktive på året, så kan I se, at stor bredpande, den dominerer altså rigtig meget her i starten. Jeg har x-aksen her på grafen, det er dag i året i stedet for datoer. Det er fordi, at sommerfuglene ved ikke, at det er skudår, så derfor bliver man nødt til at behandle dem sådan, når man laver sådan en graf. Men dag nummer 152 på almindeligt år vil være den 1. juni. På et skudår vil det være dag nummer 153. Så det er altså her omkring juni starter. Så der kan I se, jamen har I en bredpande i slutningen af maj, jamen så er det næsten med 100% chance. En stor bredpande, ser I en bredpande i første halvdel af juni, så er det med over 90% chance formentlig en stor bredpande stadigvæk, og så er det først her i løbet af midten af juni, at de to andre arter faktisk begynder at fylde i observationerne. Og det er som sagt ikke noget, man skal bruge som en fældende karakter, altså hvornår man ser den på året, men det er noget, man kan bruge til at spørge sig selv, jamen, den observation, jeg skal til at lave, er den lovlig, så at sige, eller bør jeg lige tage et ekstra godt kig på den. Hvis man står 1. juni og har en skråstregbredpande, jamen så, som I kan se her, jamen så vil der faktisk være eksempler, hvor det godt kan lade sig gøre. Det data, jeg har brugt til at lave grafen her, det er umiddelbart data, jeg stoler på. Men man skal måske lige være ekstra sikker på, at man har fået set vingerne godt nok til at konstatere, om
havde den de her pletter i vingerne, som storbredpanden den havde, eller har. Ja, det er en fejl, jeg selv lavede det første år, jeg skulle til at i gang, og jeg så min første bredpande på året. Da jeg kom hjem, der kunne jeg godt se, den var ikke helt god, og der måtte jeg nok indrømme så, at jeg egentlig ikke havde fået kigget ordentligt på vingerne her. Så det er meget vigtigt eller meget godt lige at have med, hvis at man vil være helt sikker på, at man får bestemt de her bredpander rigtigt. Og det er også noget, når vi har siddet med verifikationen af det data, der kommer ind indtil videre, at det er simpelthen i det her rum her, der bliver lavet flest bredpandefejl, altså store bredpander, der er blevet til skråstreg eller stregbredpander. Yes. Det næste, det er geografien. Det har vi også med i felthåndbogen, så hvis I træffer en art i felthåndbogen, som har en begrænset udbredelse i Danmark, så har vi herover en oversigt over de entomologiske distrikter, som de er kendt fra. Hvis der ikke er noget som herover ved stregbredpanden, så er det fordi, at den simpelthen er til stede i hele landet. Er det specificeret, så er det fordi, at den kun er en del af landet, eller kun er almindelig en del af landet i hvert fald. Så går man ind på feltguiden, så vil der være en side til at starte med, hvor man kan se, hvad de her forkortelser står for. FD Fyn, SJ det er Sønderjylland, WJ det er Vestjylland, EJ det er Østjylland, Nordvestjylland og Nordøstjylland, så det er engelske forkortelser. Så hvis man står og mener, at man har set en skråstregbredpande, men man står på Sjælland, jamen, så kan I se hernede, ja, det vil man altså ikke særlig ofte træffe, fordi der er den simpelthen ikke over. Der er enkelte fund af strejfer, som er blevet bekræftet over på Sjælland, men egentlig så ses arten ikke så ofte derovre. Så at lige at have geografien med, spørge sig selv, må jeg godt det her, når man er ude. Det er en rigtig god ting der også. Yes. Der vil jeg dog sige, at det ikke er en fejl, vi rigtig har set endnu. Det er langt de fleste tællere i projektet godt klar over, at man ikke ser skråstregbredpanden på Sjælland. Godt. Det var bredpanderne. Så vil jeg gå lidt videre til hvidvingerne. I den art, I ser på billedet her, det er en af de grønbrogede kålsommerfugle, der kom trækkende nede på Lolland sidste august. En rigtig fin art. Men vi skal beskæftige os lidt med de almindelige hvidvinger i dag, og de kan være ret svære at forskel på. Vi har nogle, der er relativt karakteristiske, der er aurora herovre. Der kan ske nogle gange, at man glemmer, at hunden heroppe, hvis I ser, at den har ikke de her orange spidser, som hannen har. Så når man ser den starten af sæsonen, man måske kun ser den flyvende, man ser lidt grønt på undervingen, men man ser ikke noget orange, så kunne det være, at man kommer til at tænke, at det kunne have været en grønåret kålsommerfugl, fordi den havde jo det grønne, den manglede det orange, men der skal man altså lige huske, at aurora-hunden også mangler det orange. Yes, og ellers har karakteristisk underside, hvor at det grønne mønster, der er hernede, det er meget mere sådan pletvis fordelt, hvor at den grønne, mere grågrønne bestøvning på grønåret kålsommerfugl, den følger altså de her årer, der er i vingen. Yes, så de er umiddelbart sådan relativt let at kende forskel på. Der er lidt størrelsesvariation inden for hvidvingerne også, så her vil I begynde at se, at der er forskellige ikoner her. I har det mellemstore orange ikon ved nogle af arterne, og så ved stor kålsommerfugl sortåret hvidvingen, der kan I se, der er det lidt større ikon, fordi det er en større sommerfugl i gennemsnit end de andre arter. Størrelse generelt er en ting, som man skal være lidt påpasselig at bruge i felten. Jeg vil egentlig kun anbefale, at man bruger størrelse som en karakter i sin overvejelse ved hvidvinger, hvis man er på en lokalitet, som man jævnligt går. Fordi det er som om, at det, at man går et transekt jævnligt, at det giver en bedre fornemmelse for, hvor stor er den sommerfugl, jeg egentlig kigger på, hvor hvis man er på en lokalitet, man slet ikke er vant til, måske lysforhold, man slet ikke er vant til, så kan det nogle gange være svært faktisk at vurdere, hvor stor er en sommerfugl egentlig. Så gør det på de lokaliteter, som I er vant til.
Så har vi citronsommerfuglen her også, som er en af de første, der kommer frem. Det er egentlig heller ikke en, som man vil fejlbestemme sig ofte, fordi den har den her meget karakteristiske vingeform med de her spidser. Der er lidt farveforskel på hannen her, som er mere gullig, hunden der er mere grønlig, så det kan man lige have i mente. Og det man måske kunne blive snydt af, hvis man nu havde et individ, der kun flyver forbi, jamen det er den her gullige farve, som I ser på hannen. Den kan der også godt være lidt af i stor kålsommerfugl herovre, som I ser lille kålsommerfugl. Man kan se lidt på billedet, har man et rigtig frisk individ i maj af de her to, så kan de faktisk være overraskende gullige på bagvingen her. Så ja, vær lige helt sikker på, at den er altså gul, enten både på bag- og forvinge, eller at I ser spidserne, eller ja, at I ser manglen af nogle af de sorte pletter, som kålsommerfuglene har, når I bestemmer en citronsommerfugl. Ja. Ellers så har vi nogle lidt sværere arter herover. Ja, hvis vi starter med grønåret kålsommerfugl, det er den almindeligste. Stor og lille kålsommerfugl er også relativt almindelige, men det er ofte grønåret kålsommerfugl, der er den, man ser flest af. Den adskiller sig ved de andre jo på de her bagvingetegninger, så får man set dem godt, jamen så er der egentlig ikke, så vil man ofte ikke være i tvivl om, at det er en grønåret, man har. Når man kun har set den fra oversiden, det kan jo ske, at den lander kortvarigt, man får kun kigget ovenfra, og så er den væk igen på en solskinsdag, så kan man prøve at kigge på årene i overvingen her, fordi på kålsommerfugl, eller grønåret kålsommerfugl, der vil forvinge årene være grålige, hvor at på stor og lille kålsommerfugl, der kan man næsten ikke se årene på oversiden, de er slet ikke tegnet der. Så det er altså en god karakter, hvis man får set sin grønåret kålsommerfugl dårligt. Yes. Grønåret kålsommerfugl versus sortåret hvidvinge, den kan også måske være lidt tricky, hvis man aldrig har set en sortåret hvidvinge. Sortåret hvidvinge, det er dog, man skulle næsten have haft udbredelse med her, fordi den er altså ikke over det hele. Den er vel egentlig ikke engang på Sjælland, og den er også mere eller mindre fraværende fra Sønderjylland. Ja, men der er overtegningen, altså den er tydeligere. Den er begrænset kun til åren, hvor at grønåret kålsommerfugl, der kan I se, at der er sådan en skygge rundt om åren, simpelthen, der er bestøvet. Så det er helt sort herover, og så kun begrænset til selve åren, faktisk. Og det går så igen i oversidetegningen, hvor det også er tydeligt sort, at den er markeret. Den er gennemsnitligt lidt større end grønåret kålsommerfugl, og hvis man sådan bliver rigtig bekendt med, hvordan at sommerfuglene flyver, så vil man faktisk også lægge mærke til, når man ser sin første sortårede hvidvingen, at den flyver simpelthen på en helt anden måde. Det er lidt svært at beskrive, men den flyver ikke, som de andre kålsommerfugle gør. Men ja, en meget stor sommerfugl herovre med tydelige sorte årer. Yes. Så har vi tilbage her to arter, to kålsommerfugle, som er ikke særligt tegnet på undersiden, så der skal vi op og kigge på oversidetegningerne for at kende forskel på dem. Og der skal I have fat i den her plet langs med kanten, den her sorte plet, som I ser her på stor kålsommerfugl, og som I ser her over på lille kålsommerfugl. Og den er langt mindre udbredt på lille kålsommerfugl. Den går ikke så langt ned ad bagkanten. Den går ikke forbi den plet, I ser her. Den stopper inden, hvor at den går meget langt ned. Gerne 2/3 ned ad bagkanten, simpelthen på stor kålsommerfugl. Det gør også, at kanten på indersiden her, den bliver konkav i alle tilfælde, hvor at langt de fleste lille kålsommerfugle især, der vil det være konvekst, som I ser her. Måske lige et individ herover, hvor man kunne argumentere for, at den starter konvekst og så bliver konkav, men det er altså stadig langt mindre udbredelse ned ad bagkanten på den her sorte plet. Så det er gerne den karakter, som man skal bruge til at skille de her to arter ad. Jeg skal komme med en disclaimer her også om, at det kan være, at det ikke fortsat bliver så let, eller hvad man skal kalde det med vores kålsommerfugle. Der er nemlig en art syd for os, en der hedder sydlig kålsommerfugl på dansk, Pieris manni på videnskabeligt, som står og banker på. Der er observationer omkring Flensborg er den allerede, og det er nok kun et spørgsmål
få år, hvis den faktisk ikke allerede har krydset grænsen, uden at blive set. Men når det første bekræftede fund fra Danmark kommer, jamen så tænker jeg, så må vi måske tage et webinar mere, og så kigger vi på, hvordan at vi får skilt den ad fra de andre. Men den ligner altså lille guldsommerfugl rigtig meget. Men for nu, der er det altså bare de her to, man skal koncentrere sig om, og hvor langt den her sorte tegning her, den går ned ad bagvingen på stor guldsommerfugl versus lille guldsommerfugl. Yes. En sidste ting, man lige skal have i mente, hvis man aldrig har set en sortøjet hvidvinge endnu, det er, at der er en dagsflyvende natsommerfugl, der hedder hvidvingemåler, som jeg har et billede af her, som mere eller mindre har den samme overtegning som sortøjet hvidvinge. Den her, den er fotograferet på et lyslok, så det er selvfølgelig om natten, men den kan også flyve rundt om dagen. Den er mindre end sortøjet hvidvinge. Den har en anden vingeform. Og så har den også manglen på kølle, simpelthen den måde, at man kender dagsommerfugle fra resten af sommerfuglene, altså natsommerfuglene, jamen det er, at følehornet herude, det ender i en kølle, og der kan I altså se herovre på hvidvingemåleren, at det bliver bare spidsere og spidsere, det her følehorn ud mod spidsen. Så på den måde kan I altså få udelukket den. Men har man aldrig set en sortøjet hvidvinge, så kan den her altså sagtens give et gib i felten. Ja, vær lige sikker på, hvis I aldrig har set en sortøjet hvidvinge før, at når I ser jeres første, at det er en dagsommerfugl, I kigger på, fordi den snyder den her. Yes. Så går vi videre til blåfuglene. En almindelig blåfugl, I har her, der er i gang med at lægge æg på harekløver nede ved Kravsand, nede i Sønderjylland. Den har vi igen her. Almindelig blåfugl. Den ligner rigtig meget den rødplettede blåfugl, som I ser herovre. De har begge de her orange sømmåner, og alle øjepletterne, de går også igen. Den hvide kile, som I ser her indimellem nogle af øjepletterne, den går også igen over på den rødplettede blåfugl. Så der er altså rigtig mange ligheder mellem de her to arter. Så det, som man ofte gerne vil se, den karakter, jeg bedst kan lide at bruge, det er forløbet af de her øjepletter i midterfeltet, som man kalder det, dem jeg kører over med musen her. I modsætning til rødplettet blåfugl herovre, jamen der ved almindelig blåfugl, der vil de nærmest gå i en hestesko, hvor at rødplettet blåfugl, der har I nummer 2 plet her, som er rykket lidt ind, som gør, at de ligesom danner deres eget kolon og er lidt forskudt for resten, og man ikke rigtig kan overbevise sig selv om, at det her det er en hestesko. Ja, man kan også udtrykke det på andre måder ofte, så altså de her 3 pletter, de vil ligge enten på linje ved almindelig blåfugl, eller danne en konveks vinkel i forhold til midten, altså op og ned igen der, hvor at herovre på rødplettet blåfugl, der vil de jo så danne en konkav vinkel i forhold til midten, så om man bedst kan lide konveks konkav eller hestesko, det ved jeg bedst selv, men der er altså den her indrykkede plet, ja, der er forskellen i forhold til rødplettet blåfugl. Det er, så vidt jeg ser det, den bedste karakter til at skelne mellem de her to arter, men der er andre ting, man kan bruge også. Almindelig blåfugl herovre, den har den her karakteristiske plet, som der peges mod her. Den skal man være varsom med, det skal man af 2 årsager. Den eneste måde, man kan bruge den på, det er, hvis man ser den plet, så ved man, at det er en almindelig blåfugl. Hvis man ikke ser pletten, så kan man ikke bruge den information til noget. Og det er fordi, at der vil være en lille procentdel af almindelige blåfugle, der ikke har den plet, som altså kan mangle den. Og derfor kan man altså ikke konstatere, at en mangel på plet er en rødplettet blåfugl, men man kan godt konstatere, at hvis pletten er der, at så er det en almindelig blåfugl. En anden grund til, at den kan være svær at bruge, det er, at det er et spørgsmål om, hvordan at sommerfuglen egentlig holder sine vinger, der gør, at man kan se det område, pletten er i. Hvilket så igen gør, at jamen, ser man den, jamen, så kan man sige, at det er en almindelig blåfugl, men ser man ikke pletten, så kan det også være, fordi at det er en almindelig blåfugl, som bare holder dens forvinge så langt inde bag bagvingen, at pletten ikke er synlig. Ja. En anden forskel mellem de her to, det er, at de røde pletter, de går længere frem, også på rødplettet blåfugl herovre, de er ofte lige tydelige hele vejen frem mod forhjørnet af forvingen her.
Og det er de på begge køn på rødplettet blåfugl. Både hanner og hunner vil se sådan her ud, hvor at hos almindelig blåfugl, der er hannerne jo faktisk blå på oversiden, og så ser hunnerne altså sådan her ud, og vil være dem, der ligner rødplettet blåfugl mest, men der bliver de orange sømmåner altså mere utydelige hen mod forvingekanten. Yes. Så det er de ting, man skal holde i mente, når man skal de her to arter fra hinanden. De er så meget almindelige begge to. Man ser flere almindelige blåfugle end rødplettet blåfugl, men de kan være mange steder begge to, og også i meget ung natur, ruderater, sådan, natur, der nærmest er opstået på et år. Nogle gange, der kan begge arter være til stede, hvis at der er de rigtige ærteblomster til almindelige blåfugle, og der er de rigtige storkenæb til rødplettet blåfugl. Yes. En almindelig art, som man I kan have i mente med blåfuglene, det er skovblåfuglen hernede. Får man set den rigtig godt på undersiden her. På blåfugle er det ofte undersiden, man bruger til at bestemme. Jamen så vil man ofte ikke være i tvivl om, hvilken en af de to man har, fordi at skovblåfugl har den her meget ensfarvede sølvblå underside, hvor at pletterne nærmest er streger faktisk, og er meget små. Hvor at almindelig blåfugl, jamen der er det mere en gråbrun underside med en masse sømmåner, der er orange og øjepletter og hvid kile, og så lidt blå bestøvning inden omkring kroppen. Så de er meget forskellige, når man ser dem fra undersiden af. Der hvor de her to, de kan volde problemer, det er, hvis man ser dem bare hurtigt i flugt, måske tidligt på året, og man bare ser et blåt lyn flyve forbi, og man tænker måske, jamen jeg står ikke på en lokalitet, der har en fantastisk stor blåfuglediversitet, så det er formentlig en almindelig blåfugl, jeg har set, og så ender man måske med at få kaldt den almindelige blåfugl. Men hvis I ser på grafen herovre, over hvornår at de flyver på året, så kan I se, at skovblåfugl, det er faktisk den af de arter her af de her to arter her, der starter med at flyve. Så der ens første blåfugl på året, der vil hen i slutningen af april, eller hvornår den bliver set, starten af maj, der vil være størst sandsynlighed for, at det faktisk er en skovblåfugl, man ser der. Og de flyver meget aktivt omkring, så ofte så ser man dem heller ikke særlig godt, skovblåfuglene. De kan godt bare pile forbi en i felten, nå til et skovbryn, som de så bare tager højde over og forsvinder. Vær opmærksom på de første blåfugle på året, at man lige får set dem ordentligt, og at der er stor sandsynlighed for, at det kan være en skovblåfugl, når man ser den helt der tidligt på året. Yes. Så går vi videre til randøjerne. Nogle af de almindelige der kan give bestemmelsesproblemer. Det er en okkergul randøje, vi har her på billedet. Hvis vi udvider med et par arter her, så har I igen den okkergule randøje her. Vi har et græsrandøje og et engrandøje, som alle tre er ret almindelige sommerfugle, som kan forekomme rigtig mange steder. Hvis jeg skulle sige, at en af dem var mere kredsen, så vil jeg sige, at okkergul randøje måske er en anelse mere kredsen end de to andre arter, men den kan altså også dukke op rigtig mange lysåbne steder, okkergul randøje. Den første bestemmelsesproblem, jamen det kan være mellem engrandøje og græsrandøje her. Ofte vil man ikke være i tvivl om det er et engrandøje eller et okkergul randøje, men man kan være i tvivl med de her to. Ser man undersiden godt, jamen så er man ikke i tvivl, fordi engrandøje, den har altså de her fine øjepletter på bagvingeundersiden her, men den har samme størrelse som græsrandøje, mere eller mindre, er en egentlig meget ensfarvet brun sommerfugl i flugt. Noget af det, man kan bruge i starten af sæsonen, der selv når man ser dem dårligt, det er, at engrandøje ofte er mere mørk og gråbrun, hvor at græsrandøje ofte er lidt lysere og lidt mere mættet i de brune farver, lidt mere bare brunlige og ikke gråbrunlige i farven. Men ser man undersiden, så vil man ofte ikke være i tvivl om, hvilken en af de her to det er. Græsrandøje, det er jo den mest talte sommerfugl i Danmarks dagsommerfuglprojektet, så det er rigtig almindelig sommerfugl det her. Yes, så i starten, få set farvingen godt, og derfra prøv at se, om I kan begynde at lægge mærke til de her overordnede farveforskelle, der er. Men jo længere ind i året I kommer, jo mere slidt vil individerne blive, og så vil de faktisk begynde at ligne hinanden mere og mere i grundfarven. Så det er det her med bare udelukkende at bruge farve, det er altså et kendetegn, der er bedst tidligt på sæsonen. Yes.
Græsrandøje herovre, den vil så ofte kunne forveksles med okkergul randøje. Okkergul randøje er gennemsnitligt mindre, som I kan se, så har vi sat 2 forskellige størrelsesikoner på dem. Men der kan være en lille bitte smule overlap, og igen, hvis man er på en lokalitet, man ikke er vant til, så kan det være svært og korrekt at størrelsesvurdere en sommerfugl. Så der er altså lidt, man kan gå ind og kigge på. Generelt, der vil der være en lille farveforskel på dem, og det er ikke så tydeligt ud af de her 2, og det er altså igen fordi, at det her det er digitale udklip af fotografier, som er underlagt hvidbalance og eksponering på dagen. Så der her på de her figurer, der kan okkergul randøje måske faktisk se lidt mørkere ud end græsrandøje, men i felten vil det ofte være omvendt. Man vil få et mere lyst og beige indtryk af okkergul randøje end af græsrandøje. Og hvis man er helt i tvivl, så få et godt kig på undersiden her, fordi der vil den her lyse tegning, som I ser her, den kan faktisk helt mangle på græsrandøje. Her har vi et individ, hvor den er meget tydelig, men der er den lige tydeligt i hele båndet her, mere eller mindre, hvor hvis vi går ned og kigger på okkergul randøje, jamen så er den begrænset til sådan en streg eller en plet, som vil ligge op i det her område. Lige her, der ligger den ligesom kun her, hvor I kan se, at den er tydeligt lysere end resten af området. Den kunne også sagtens have ligget hele vejen op til kanten derop. Men ja, der vil den altså have et område der, som er tydeligt lysere end resten af bagvingen. Vi kan lige gå tilbage, hvis I ser den her okkergule randøje, der kan I se, der har I igen et område her, der er tydeligt lysere, som ikke fortsætter hele vejen herned, men det går altså op til kanten herop. Yes, bare lige for at se 2 eksempler på det. Godt. En faldgruppe der også, rent fenologisk, det er, at okkergul randøje, den starter væsentligt tidligere. Den starter lige inden at maj begynder, mere eller mindre. Og så er det først henne, når juni begynder, at vi begynder at se græsrandøje. Så der ser vi lidt nogle fejl i løbet af maj måned, at man har set sin første randøje, og så har man måske i farten kommet til at tænke, at det er nok Danmarks mest almindelige sommerfugl, græsrandøje, hvor det måske faktisk har været et okkergul randøje, fordi at i løbet af maj måned, der er langt større sandsynlighed for, at det er okkergul randøje, man ser. Så der igen i starten af sæsonen er det godt lige at spørge sig selv en ekstra gang, hvornår er vi på året, og hvad flyver egentlig på det her tidspunkt. Yes. Super. Jeg kom igennem det lidt før tid, så jeg vil egentlig høre her mod slutningen, om I sidder tilbage med nogle spørgsmål. Vi har også tid til, hvis I har lyst, at vi kan gå tilbage og kigge på nogle af arterne. Marker enten med en hånd, tænker jeg, eller ja, det kan være, at du, Anne, hjælper mig med lige at holde øje med, om vi har Jakob Christensen. Super. Jakob, din tur. Ja, jeg har lige inviteret mit kollega til lige jeg kan ikke lige... vi prøver lige at se, om vi kan få lyd på Jakob. Mikrofonen. Nå, kan vi... Det ser ud, som om du ikke er muted, Jakob, men jeg kan ikke høre, hvad du siger lige nu. Nå. Jamen, så skal jeg måske arbejde lidt på mikrofonen i min... Jeg skriver i chatten. Prøv lige at trykke på den der pil ned. På pil ned. Vi arbejder stadig lige på at få lyd på Jakob. Det ser ud, som om han også får hjælp. Jeg kan godt høre Jakob. Jeg trykker hernede på måske det selve computeren. Vi kan godt høre ham. Jamen, jeg kan også godt høre Jakob. Nogle af de andre deltagere siger, at de godt kan høre Jakob. For fanden kan jeg ikke høre Jakob? Nå, jeg skriver i chatten. Ja. Jeg kan prøve at se, at mine høretelefoner er slukket lige nu, men det kan jo selvfølgelig være, at det fikser det, hvis at jeg tager dem på. Nu ser vi lige. Nu kan du høre ham. Der. Prøv lige at sige noget igen, Jakob. Ja, jamen... Jeg kan høre dig. Jeg kan høre dig nu. Yes, super. Det var spøjst. Godt. Hvad er dit spørgsmål, Jakob? Ja, nu snakker vi om den der sydlige kålsommerfugl. Ja.
kan det være en, vi lige tager op på en af de kommende webinarer? Fordi den tror jeg faktisk, jeg synes, den kunne være meget relevant. Jeg har set et billede af den lige tilfældigt på et tidspunkt på Facebook eller sådan noget. Og den synes jeg, den er svær, som du også nævnte. Ja. Så ønsker man, vi kommer mere ind på den? Ja, super. Jamen, jeg tænker næsten, at det 4. webinar, vi har der i rækken i marts, at det er jo... Kan vi klemme den ind der, Anne? Hvad tænker du? Ja, måske. Vi finder en løsning i forhold til at dække den. Hvis jeg lige hurtigt, så altså hvis I møder noget i felten, I er i tvivl om der, så altid husk få fotograferet den godt på undersiden, få fotograferet den godt på oversiden. Der er relevante karakterer på begge sider i forhold til sydlig kålsommerfugl. Og så findes der en rigtig god engelsk guide i forhold til at bestemme den. Den tænker jeg, at jeg lige får lagt et link op til i Facebook-gruppen efter mødet her. Yes. Super. Thomas Borup Svendsen har et spørgsmål. Jamen, det var egentlig bare sådan et helt lavpraktisk tips til fotografering med ganske almindelig mobiltelefon, fordi det er jo som regel det, man har med. Ja, altså hvordan man får taget sig det bedste billede derude i felten. Ja. Jeg vil sige, start langt udefra altid. Selvom man altså specielt hvis det er i forhold til identifikationshensyn, så start derfra, hvor du står, få taget et billede, og så arbejde der et skridt ad gangen tættere på sommerfuglen, sådan så at du altid får noget, kan man sige, og at det lige så langsomt bliver bedre. Man kan godt blive grebet derude, og gerne med det samme ved så tæt på, som man selv synes, at vil være optimalt. Men ja, start udefra, arbejde sig ind skridt for skridt, når man får taget et billede. Selvfølgelig ikke nogen pludselige bevægelser. Det kan ofte sætte for sommerfuglene jaget på vingerne. Og det er også ofte en god ting at komme lavt ned, sådan så man ikke fylder så meget af deres synsfelt. Som Anne siger lige, skygge, vær opmærksom på, hvor I er i forhold til solen, fordi at det kan også godt være, at hvis man får sin skygge ind over sommerfuglen, så vil den reagere meget, meget kraftigt på det, selvom man egentlig ikke har bevæget sig tættere på. Så vær opmærksom på, hvor man er i forhold til solen, når I nærmer jer en sommerfugl. De fleste mobiltelefoner vil også have en mulighed for at zoome lidt, som man kan gøre brug af. Det er sådan lige mine umiddelbare tanker om hvordan man kan få taget nogle gode billeder derude i felten. Ja. Vær opmærksom på det her med, at det nogle gange, hvis det er mere et spørgsmål omkring identifikation, og ikke så meget, at man vil tage et skønt billede, at så kan man måske i stedet for at prioritere at komme tættere på, prioritere lige at få et oversidebillede og et undersidebillede, hvis det er muligt, langt fra, inden man begynder at bevæge sig tættere på, for at få et bedre billede. Også at det nogle gange kan efterfølgende i forhold til identifikation kan stille en bedre, end at man havde bevæget sig tæt på. Yes. Jeg tror ikke umiddelbart, at vi har flere hænder. Kirsten? Jamen, jeg tror, Kirstens hånd har været op længe, så jeg ved ikke. Kirsten, er det et spørgsmål, du har? Kirsten Bjergskov? Det var en fejl. Det var en fejl, står der til den. Yes, super. Ellers åbent, hvis der er flere spørgsmål. Det lader ikke til at være tilfældet så. Yes. Jamen, jeg vil sige tak for god ro og orden. Tak for et godt første webinar. Jeg glæder mig til, at vi om 2 uger skal dykke ned i blåfuglene, hvor vi kommer til at gå rundt om alle de i Danmark forekommende blåfuglearter. Vi ses om 2 uger forhåbentlig. Og god feltsæson, når den kommer ellers. Tak for i dag. Selv tak. Godt. Super gennemgang. God aften. Hej.